Så sæt dig rigtig godt til rette for et øjeblik. Kom ind i din fysiske krop, dit menneske jeg. Du er forbundet her med Gaia under dig, stjernerne omkring dig. Og her i dette øjeblik er du både menneske, og du er også hele dit energifelt og alle dine lag af dit smukke, store lysvæsen. Og så kalder vi Kristusenergien og gudinden Sofia ind i dit energifelt. Som en stor, smuk spiral, der strømmer ned igennem dig. Ind i dine celler og din DNA. Og lyser dem op. Og hele dit energifelt lyser mere og mere. Og lyset er til din vækkelse i dette øjeblik, i dette nu. Din vækkelse er lys i dig til den nye gyldne tid. Hvor hele dit energifelt er lysende og arbejder sammen. Så hele bunden af din energikrop er lyst op i fred og tyngde. Og dit hjerte er lyst op i kærlighed, i forbundethed med alt og alle. Med alle dimensionerne af højfrekvent lys. Og blot vær her og tag imod lyset og kærligheden. Og ved, at alt er, som det skal være i dette nu. Når du er grounded. Når du er centreret. Når du er præcis, hvor du skal være. At hele bunden af din energikrop kan føle sig tryg og fri og glad. At livsenergien strømmer i dig. Og at jo mere du søger denne livsenergi og denne gnist, jo mere vil livet på din lysende vej folde sig kærligt ud for dine fødder et skridt ad gangen. Og træk vejret. Og tag imod lyset, healingen og balancen. Og tag imod denne nye fred og lysende forening i dig.